Hej, og velkommen til. Jeg skal lige have startet herovre. Sådan der. Hej, og yes. Velkommen til. Nu er det femte gang, jeg har prøvet. Endelig kom der lyd på. Sådan der. Super duper. Hov. Sådan der. Nu skulle du gerne være der, tror jeg. Lad mig se. Jeg tror, den er der nu. Jeg var lidt sløret. Kom. Min lille ven. Kan vi lige have fokus her? Og noget på den der. Sådan der. Så er der gang i den. Og skål i kaffe. Jeg glemte at lige lave mig en ny kop. Nå, skal jeg pippe med det. Vi er i gang med min design team projekt. Og det er Louise Heinzel. Og det er hendes Christmas Eve. Jeg er stadig i gang med her. Og jeg gør lige det, at jeg til at starte med lige zoomer lidt ud. Så I kan se hele mit hovedbord. Helt som jeg plejer. Sådan der. Hov, det var ikke helt ud, kunne jeg se. Sådan der skulle den gerne være der. Det er fordi, jeg har jo en tendens til at lægge min bog herop, og så sidder jeg og arbejder hernede. Fordi jeg har ikke rigtig nogen andre steder, hvor jeg lige kan lægge det. Nå, vi er der. Super duper. Jeg er altså lige i gang med at lade min telefon op her, så jeg håber ikke, at den er for meget i vejen. Jeg bliver nødt til lige at have den liggende der. Sådan der. Nå, lad os lige se. Vi skal have lavet sådan en her mere her, synes jeg. Måske bare ikke lige tak. Og det der bliver også super fint. Og så skal vi prøve at bruge noget mere af det her. Og vi har den der. Nå jo, det var allerede omvendt. Men jeg synes, der mangler et eller andet her. Gør der ikke det? Skal vi ikke lige tage og bruge den her? Finder vi lige vores. Og det havde jeg også tænkt mig, når det er, at vi er ved at være helt færdige med bogen her. Så tænker jeg også, at jeg skal lige gå den ordentligt igennem og lige lave lidt mere her og der og sådan. Just in case, altså. Sådan der. Ah, det blev lidt pænere, ikke? Sådan der. Og den putter vi lige på her igen. Sådan der. Så går vi videre her. Yes, yes. For der kører. Og det var så den der, vi lavede sidste gang. Det vil sige, det var ikke helt sidste gang. Fordi vi skulle have lavet sådan en booklet. Og det blev så til den her i stedet for. Og nu har jeg proppet sådan en halvleje rundt om. Men man kan binde den op sådan her. Sådan der, ikke? Og det er en gavepose, jeg har brugt. Det kan også være, at vi skulle lige have et eller andet på bagsiden på den tid på. Og så gør jeg bare med det der silkehalløj der. Kører jeg bare over her et par gange. Sådan der. Og bare lige bandens sløjfe. Sådan der. Ja, ikke? Og så kan vi putte den ind i, hvis der vi føler, at det er det, vi har lyst til sidst. Og jeg tænker måske... Har vi puttet noget herinde i? Har vi? Det har vi ikke. Prøv at se her. Det har vi så nu. Tak, tak, tak. Ja. Nå. Er vi kommet til midten? Ikke nu. Eller hvad? Åh, vi er tæt på midten, kan jeg se. Super. Nå. Vi rykker lige tingene lidt heroppe af. Fordi jeg har nemlig nogenlunde forberedt lidt af det her jo. Vi havde jo fundet frem til den her, og jeg havde klippet den til, og det hele, så jeg tænkte bare at hoppe ud i det. Jeg har fundet lidt forskellige ting her, vi kan putte på. Jeg har sådan et tyl her, der er brunt, og det matcher jo meget godt med det her. Men først vil jeg da lige have ordnet min kanter her. Jeg vil godt lige have sværtet alle kanterne. Og så skal jeg have blonde på os.
Og det har jeg også fundet frem. Det ligger her alle sammen. Sådan der. Måske skulle jeg lige lægge det over på den anden side. Og der var også lidt blonde her. Vi skulle meget gerne gøre det lidt hurtigere i dag. Eller nu, eller hvornår der I ser den. Sådan der. Og så skal vi også lige have noget inden i. Men der tænker jeg bare, at vi putter noget for bogen ind i. Ja, det er jo så ikke hårdt karton, den her, men det er det gode printerpapir, jeg har brugt her til den her. Det er noget tykkere end de der 80. Den her er på 120, eller så er den på 200. Nej, ikke 200, det kan det være. Det er karton. 120 må den så være. Så var det på begge sider der. Og der er en skrift deroppe, og der kan jeg se, at den skal vende den her vej her. Godt. Vi gør lige sådan her. Og så tænker jeg så, at vi skal have noget tyl her på. Der er der også her på den her, men det er kun op for oven. Men jeg tænker lidt, at vi skal måske have det sådan lidt sjovt her, og så lige klippet fra her, ikke? Så det første, vi gør, det er selvfølgelig lige tage saksen her, og så klipper jeg bare lige her. Og sådan, så det er nogenlunde er lige langs kanten her. Lige så kan jeg trække den ned her. Og så trækker den ekstra ned. Og så kan vi også lige klippe fra her. Lad os se. Ja, ikke lige, men det bliver der aldrig. Så fed en sad ikke, hvorfor. Og det selvom jeg ordentligt købte klipper efter nogle streger, så kan det bare ikke blive lige. Sådan der. Skal vi vente den om. Ser man det ikke så tydeligt. Et eller andet fnuller på her. Kan jeg se. Det vil jeg godt lige have af. Sådan der. Måske den er mig her. Sådan. Super. Så lægger vi lige dem her over til siden her. Til alle de der rester. Dem har jeg fået plantet helt derover her. Sådan der. Den der smider jeg ud. Den kan jeg ikke rigtig bruge. Jeg røg lige kassen under mig. Godt, så starter vi lige med at klister det på. Og til det, der prøver jeg bare ganske almindelig bogbinderlim. Kan vi lige se her, der var cirka så bred her. Men vi skal jo også have den her ovenpå her. Det var, at vi lige skulle sætte det på først. Så vi lige kan se, hvordan vi gerne vil have det. Og den her skal jeg også lige klippe lidt mindre. Fordi der er nogle hvide kanter på her, kan jeg se. Jeg undskylder meget med den knaller, der lige kom farne der. Kan vi se her. Jeg har godt nok klippet meget skævt her. Nå, det må blive sådan der. Det kan ikke blive anderledes. Uanset hvor meget jeg klipper i, så bliver det ved med at være skævt. Nå, så klipper vi også lidt af det her af, bare fordi vi kan. Sådan der. Åh ja, det skal I også lige høre. Jeg er jo med i daglige konkurrencer hele julen her. Det er sådan en pakkekalender, der er inde på en gruppe inde på Facebook. Man kan desværre ikke komme derind mere, fordi hun har lukket på tilgang. Men jeg var simpelthen så heldig, så jeg har vundet et gavekort på 300 kroner. Og jeg var da vildt lykkelig, og jeg ved ikke lige, hvad der skete for mig. Men så har jeg været inde og bestilt for de 300 kroner. Det gik sindssygt hurtigt. Men det er fordi, jeg har været inde og købe nogle ting, som jeg synes måske var for dyrt selv at betale. Men når nu det er et gavekort,
så tænker jeg, så gør det ikke så meget, at det har en lidt højere pris. Så det var de sådan ekstra julegave. Så når det kommer, så har jeg tænkt mig at pakke det ind. Og så skal jeg da stå til Pia, og så for dem, jeg har vundet af. Jeg tror nok, det var... var det HL Hobby, tror jeg faktisk, det hedder. Det var vildt sjovt. Til at starte med, så fik jeg en besked derfra. Åh, jeg skal lige klø mig et øje. 2 sekunder. Der kom lige et eller andet i mit øje. Og jeg har briller på ellers. Nå. Men hun skrev til mig, tillykke, så tænkte jeg, tillykke hvad? Hvad er nu det for noget? Hvad har jeg lavet? Hvor har jeg nu været henne? Og hvad med i et eller andet? Og så jeg så, at hun har så skrevet, at det var inde i den gruppe der. Og det blev da vildt. Sådan, nå, okay, jamen tak. Det var da vildt fedt, synes jeg. Så jeg blev da helt vildt glad. Og så som sagt, så skyndte jeg mig bare ind og shoppe for de 300 kroner der. Sådan der. Det skal nok blive på der. Og så tager vi lige det der på først. Men så kom det først på om aftenen, at jeg havde vundet. Og jeg havde ellers tænkt mig at skrive derinde til, ej nej, jeg venter lige, det skal butikken selv have lov til at reklamere med, at de havde fundet en vinder. Det ville jeg ikke hoppe ud i. Men jeg blev bare så vildt glad, altså. Ligesom når der er I vinder inde i min gruppe, så bliver I også helt vildt glad. Sådan har jeg det også, når jeg vinder. Eller får et eller andet, eller så bliver man helt sådan, Også på min pakkekalender hver dag for helgedag. Ej, altså. Det er så fedt. Og normalt har jeg aldrig været til at få gaver. Jeg har altid givet væk. Men jeg er blevet bedre til at tage imod, synes jeg. Nå, det var det udenpå. Så lukker vi op her. Nej, vi skal lige have bånd på her også, tror jeg. Skal vi ikke lige have det på også? Åh, det skal vi da. Er det ikke bare at klippe ned her? Tænker jeg. Jeg ved ikke om det her. Hvor det burde altså også kunne holde det. Vi prøver lige. Men man bliver så vildt glad, når det er, man vinder. Det er jo ikke ligefrem hver dag, at lykken har tilsmilet mig i mit liv her. Men jeg synes da bestemt, at det begynder at gå den anden vej nu. Det er vildt fedt, og det er dejligt, at der kan ske så mange positive ting på relativt kort tid. Bare se, nu har jeg jo haft min YouTube-kanal, eller jeg har været aktiv på min YouTube-kanal i snart et år. Og bare se, jeg har så mange, der følger mig allerede, og jeg synes, det er helt vildt, og jeg er så glad for, at I gider. Det er så stort. Og tusind tak alle sammen, fordi I gør det. Det er helt vildt. Det går virkelig helt ind i sjælen, når det er, at... jeg klipper ikke helt ud til katten, men det går helt ind i min sjæl, når det er, at I følger mig. Det må bare tyde på, at jeg gør et eller andet, der godt, tænker jeg. Nå, så står der godt nok en dato dernede. Skulle vi også prøve det? Nej, vi gør bare sådan her. Og indeni, så er der så sådan nogle lommer. Og der har jeg fundet sådan en lomme her, vi kan have her. Og så tænker jeg, at den her herovre måske. Det er ikke sådan, det var. Ho, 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 der. Og så, nej. Det var dem der. Den er nede i her. Den der. Tænker jeg. Og så sådan en herude, glædelig jul. Eller skal det være bagpå, tror jeg, bagpå. Og det her, det er til vores, ja, her.
absolut. Sammen med dem her. Så den har jeg tænkt mig lige at klippe op, den her. Og så skal vi lige ind og have fjernet de der metalbøger, der sidder i. Men det venter jeg lige med, til jeg har fået den igennem. Og så har vi lige sådan nogle små... Jeg tænker, vi lige kan sætte bare der måske. Eller vi kan sætte dem bagpå også. Og så skal der også være den der lille tap der med en lille blomst på. Jeg tænker så bare, i stedet for en blomst... Jo, det kan vi faktisk godt have. Så kan vi have sådan en rød blomst her. Hvis jeg har flere af dem tilbage. Åh, oh, de er store. De er meget store, de der... Jeg har så nogle små grønne nogle. Jeg skal også se her, om det så vil være i orden. Ja, ja, det kan vi godt. Vi putter to på, eller en på. Vi putter en på kun. Bare se, vi har også den grønne der. Så det passer helt fint. Sådan der. Den kommer der på. Lad os lige svære det en gang. Og... Jeg vil også gerne lige have noget musik noget ind i her. Jeg har ikke rigtig noget musikhæfte fremme, så jeg skal lige have fundet et. To sekunder. Og dem her har jeg også fået klippet til, så vi kan lave nogle dudutter om til bag i bogen der, når vi er færdige. Lad os se, vi har en musikhæfte her. Jeg tror bare, jeg tager her. Der er masser af noder på. Oh. Jamen, så tager vi da bare begge to. Det er okay. Så er det ved at gå helt fra hinanden. Det gør ikke noget, fordi så har jeg tænkt mig at bruge det her som cover til en anden junk journal. Det bliver lidt spændende. Sådan der. Nå, lad os lige se her. Det gør der nogle store... Nogle store nogle her. Vi kan nu lige lægge dem her ud til siden her. Kan vi se. Lad os lige kigge ind i midten, hvordan det ser ud her. Nej, vi tager den her inde. Det var den, vi prøvede at gå efter. Kan vi lige lægge den der her og vise sådan der. Vi er lige nødt til at tage en lineal. Det var jo det hæfte, som jeg købte nede hos antikmanden hernede, som der er lukket nu. Nu er det blevet en guldsmed. Så det lugter lidt røg, fordi de røg meget nede i den der butik der. Det var lidt øv, men sådan er det. Må det ikke, at det går væk en eller anden dag? Det tænker jeg måske lidt, det gør. Så kan vi bruge eller andet, den her til eller andet. Sjovt. Og så havde jeg lige fundet det her tag her. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har fået det fra. Det har nok været på et stykke papir eller noget. Og jeg tænker, det kunne jeg faktisk også godt tænke mig at prøve lige at lave også. Så sådan en laver vi lige med det samme her. Den har vi her. Og så skal det selvfølgelig bare være noget med Louises egen. Hvis det nu bliver godt, så kan jeg lave to. Måske tre. You never know. Sådan der. Det var den til den der. Skal vi se her. Det bliver godt nok lidt mindre. Vi gør sådan her. Sådan der.
har vi dem der. Sådan der. Så lægger vi lige dem til siden. Så kigger vi lige på det senere. Nu skal vi jo lige være færdige med det her først, jo. Godt, vi rykker lige det her væk. Bud. Sådan der. Og så sætter vi dem ind der. Og det vil så sige, at vi bliver lige nødt til at bruge bogen her. Fordi jeg vil jo gerne lige have det her til at være lidt mere brunt. Måske skulle jeg bare bruge den her. Jeg laver ikke de der helt store mærker, jo. Siger jeg, så laver den lige en kæmpe mærke her. Åh, hvor er det typisk, mander. Ja, det er simpelthen bare lige for at give det lidt svært det her, ikke? For det ikke er alt for hvidt. Det gider vi ikke have. Vi har ikke noget i den der, der er helt hvid. Udover den der ligger lige der. Men det er jo ikke til der. Så det er jo godt nok. Så må vi se her. Så er det også lige at give lidt her om bagi. Så den her også snart helt ren her. Det er det, der er fedt ved den her. Det er, at man kan bare lige... det er røget der, det er irriterende. Man kan bare lige gøre det et par enkelte gange rundt omkring her. Så er den helt ren igen. Nå, det var den der dagen til. Så skal vi lige have sværtet kanter her. Og det er så danske noder, der er her. Men det er jo lige meget. Jeg kan alligevel ikke læse noder. Jeg har engang kunnet, faktisk. Det var dengang, da der var, jeg gik til kor. Så lærte man det jo lynhurtigt, men det er jo sat meget mange år siden, jeg har gjort det. Så gør vi lige det, at vi sværter også lige dem her. Den her kan vi godt lige lægge herover. Og den der deroppe til. Og lige herover hernede til. Sådan der. Ej, vi sætter lige dem her ind her. Så er det gjort. Sådan der. Okay, se det hele, det kan I godt. Og nøj, der er kun gået 23 minutter. Fantastisk. Det er måske en hurtig film i dag. Kunne det måske være, at jeg lige kunne lå lidt mere end den også? Det er også fordi, at jeg har forberedt lidt her. Der. Det gør ikke noget, man er forberedt lidt en gang imellem. Men jeg synes, det er sjovest, når det er, at man improviserer bare. Og siger, at så kan man gøre sådan, eller måske sådan, eller sådan og sådan. Der. Så skal vi lige have lavet den her, som jeg også lige skal have svært at godt til her. Og der behøver vi ikke at gøre det på bagsiden, fordi den kommer til at vende nedad. Så det er slet ikke nødvendigt. Og jeg holder selvfølgelig der, hvor der ikke skal lime på. Så det er bare rundt her. Sætter vi cirka midt i hernede på neden her. Der. Og så har jeg gjort lige sådan, lige skubbet lidt ind mod hinanden, sådan, så den kommer til at være lidt oppe. Fordi ellers er det altid så svært at få det ned i, synes jeg. Og så putter vi lige sådan en ho ho ho, Merry Christmas everyone. Nå,
Så jeg gætter stod. Så bare ho ho ho. Sådan her. Jeg tænker, den kan være lige på, eller skal den bare lige lidt ud siden her? Jeg synes ikke lige, jeg kunne lide det. Så jeg klipper lige sådan her. Kan det bare svært at forfra. Oh, ja. Men det gør jo heller ikke noget, man laver om på tingene. Det må man gerne. Så kan jeg sætte den her nede. Og så tænker jeg måske, at vi lige kan sætte noget indenunder måske. Lad os se. Det kan vi godt. Vi har noget af det der, som jeg lavede til kover. På et tidspunkt. Lad os lige prøve at klippe noget af det af, og så lad det lige også have liggende herover. Og en masse rester op her. Kan vi lige få dem på plads her. Sådan der. Jeg tænkte lidt, at hvis det bare ville kunne sprede den her ud her. Lige have den der. Og det er så på noget seam binding, jeg har gjort det med, og så har jeg bare taget den der fra Distress Spray Stain. Der har jeg bare taget den derfra og sprøjtet over på. Og det kan man godt gøre. Jeg kan lige have den her bare nogenlunde lige sådan bob, ikke? Hvad man nu kan. Vel med regn nu rigtig ned. Så kan jeg også lige tage mit fod op. Det var da dejligt. Jeg sidder altid med det ene ben op under mig. Fordi så bliver jeg lidt højere. Så kan jeg bedre nå bordet. Oh, ja. Gør vi lige sådan her. Lidt ekstra på sådan der. Putter vi den op på her. Så limer vi den her på. Det er det passer meget godt, der står ho ho ho, og så kommer der en julemand ind her. Sådan der. Han kommer her, ham skal vi så også lige have sværte. Jeg tror lige, jeg skal have fjernet dem her, der ikke hører til. Så, 28 minutter. Sådan der. Vi gør det også lige bagpå her. Bare lige for en god ordens skyld. Sådan der. Så den sætter vi ned her. Så er julemanden. Og så sætter vi den blomst derop. Der er godt nok en tab på. Skulle jeg lige lave en tab? Der kan vi jo bare lave en lille bitte en. Har vi en, der er lidt mere lys i det? Ja, vi har den her. Kan se her. Så er måske for lys. Hvad nu, hvis vi lige sværter den lidt her? Der tror jeg, den er der. Der blev nok lidt for mørkt. Nå, pyt. Pyt, pyt. Vi laver bare sådan en lille bitte en her. Sådan der. Hvad er ikke med den? Og jeg skal lige have tiden her. Han har fået en besked. Vi sværter lige kanterne selvfølgelig. Nej, vi skal lige have lavet det der. Sjov noget der. Så det ligner ligesom om, at det er sådan en rigtig tab, vi har her. Hvis jeg kan. Det er ikke sikkert. Kan vi bruge den her mund? Kunne vi godt. Ja. Kan vi så også gøre det herovre?
altså. Det er for meget. Ej, kom nu her, lille ven. Ryk den ud. Det er ikke nemt. Når man har nogle pølsefingre, og papiret bare ikke er så stort. Sådan der. Skal vi lige have den lige rykket den lidt mere til højre? Nej, vi havde den ellers. Der, yes. Så trykker vi. Ah, næsten. Ja, det gør vi bare lige her så. Det blev meget godt. Sådan kunne man også gøre det. Eller som sagt, så kan man bare tage sin hullemaskine. Nu skal jeg bare lige have fundet et eller andet til bagsiden her. Hvad kan vi putte på der? Nu skal vi putte blomsten på der. Det gør vi. Så limer vi bare den her side på her. Sådan der. Og så putter vi vores blomst på. Vi fjerner altså den der dut der. Sådan der. Og så blomsten sætter vi her. Sådan der. Så har vi da en lille blomst der. Hov, dem skal vi bruge. Og på den anden side her, så skal vi have lavet det som en tagspot. Nogle kalder det for en tankspot. Og jeg skal lige passe på her, papiret det er meget skrøbeligt. Det er det, som jeg har lavet på mit kaffepapir. Det. Ej, den tør jeg sgu ikke at bruge. Vi bliver nødt til lige at have en anden. Men jeg kan lade det bare for et tagspot. Det synes jeg, det er det nemmeste. Og ja, og det er Louise Heinzels. Og I kan gå ind på hendes Etsy store, som hedder 3xwetzy.com. Og derfra kan I så download hendes ting. Hov, det var her. Vi tager den store der. Hun har rigtig mange, men I har jo også set, at jeg har lavet rigtig, rigtig mange filmen nu efterhånden. Jeg har jo været hos hende i et halvt år nu. Og det har været vildt spændende med alle de ting. Sidste måned var jeg bare selv lidt utilfreds med det, jeg har lavet. Så jeg har tænkt mig at lave lidt mere med det også. Og så har jeg købt noget af hendes også. Så lad os se, om vi ikke kan få lavet et eller andet pænt ud af det. Så bare her. Så tager vi og gør sådan her. Og så skal vi lige have sværtet kanterne her. Og der skal jeg også lige passe på, det er også det der kaffepapir. Jeg kunne selvfølgelig bare tage nogle små. Hvad sagde jeg? Det ligner nærmere te, men det er kaffe. Jeg tror, det var nogle af de første, jeg lavede i sin tid, derfor snart et års tid siden snart. Og jeg ved faktisk ikke engang, hvornår jeg startede med at farve papir. Det kan jeg ikke huske. Jeg kan slet ikke huske det. Fordi det irriterer mig, at jeg ikke kan huske nogle ting. Nå, pyt med det. Det går som nok, alt sammen. Vi har en halv time nu, og vi er snart færdige. Så jeg håber lige, vi kan lave lidt mere. Bare en lille smule. Jeg håber lidt, vi kan komme over på den anden side også. Så vi kan blive færdige med de der sider der. Sådan der. Vi skal så lige have klippet et par huller. Skal vi se, om hullerne de går lige her? Det tror jeg.
hvordan vi har den her. Ej, jeg tager en af gangen. Sådan der. Så. Den der. Og så putter vi lige den her ind igennem her først. Fordi så kan jeg pille metalbørn ud af den. Hvis den altså vil, hvis den ikke er for tyk. Det var den ikke. Super. Nej, det gør da ikke noget, at, at der er det der metalhalløj i. Så. Så er der fri for at putte noget i. Eller rundt om. Ej, jeg tror, jeg laver små sløjfer alligevel. Eller knuder, eller... Kom nu igennem, lille ven. Der er en metalbørge, så kom du igennem. Kom så. Kom så. Yes. Sådan der. Så. Kan vi lige putte en, bare en lille knude på her. Så vi kan bruge den begge to. Og det tynde her, jeg bruger her, det brune, det er fra min scrapveninde Heidi. Som der har boet lige over for mig, som nu er flyttet. Så nu scrapper vi ikke rigtig. Øv. Nå, så sætter vi den her. Jeg skal lige have de der travler væk der. Væk med jer. Sådan der. Jeg kan lige nok være noget i. Det kan godt være, jeg skulle lige løfte lidt længere op af her. Sådan der. Det hjælper ikke. Sådan der. Så hjælper det. Og så tager vi også lige her. Sådan der. Så klipper vi lige også de der af. Sådan der. Og så er der den ind. Jeg tror, jeg tager reindeer først. Og så snor man herind. Sådan der. Så. Ja. Yeah. Så er der bare bagsiden her. Og der havde vi dem her. Hvor der stod glædelig jul på. Ikke den tidligere, den her side. Og det stemplede jeg jo bare på hendes papir. Det var meningen, at vi skulle have den på bagsiden af, af Junk Journal. Men det synes jeg ikke, at den skal være alligevel. Så vi putter den bagpå her. Jeg er så spændt på at se, om vi når de der 400. Så der er en af jer, der får den her. Men kun hvis vi når det inden jul. Sætter den her. Så Ros, hvad laver du? Roskat, hvad laver du? Hvad laver du, lille skatter? Ja. Han vil godt ligge hos mig igen, efter jeg kaster sådan en. En af de der store punch, jeg har. De der, der laver huller. De store huller. Nogle store ringe. Der er nok en skæv knap, den her. Men vi skal have den hernede, så det tror jeg, vi gør. Det var også en skæv knap. Og så kan I bare se noget smart. Så kan man lige tage en sort tus. Kan I bare se det her. Så skal vi sådan her, så tager vi en sort tus. Her. Bare sådan en ganske almindelig en her. Det så ligner ligesom om, at vi har
snor ind i her. Det var smart, hva'? Så gør vi lige hele vejen rundt her. Det ligner ligesom, at vi har suget hele vejen rundt. Jeg ved ikke, om I kan se det ordentligt. Kan I se det? Det synes jeg er meget sjovt. Det gider vi ikke at gøre på. Men man kunne gøre det bag. Sådan der. Og det er noget, jeg vidste ikke lige helt at se. Gør I? Og sådan noget her. Men så kom den til at se sådan her. Så blev den da super fin. Åh, oh. Hvor er det lige ud. Det kan de godt lide at lade dem være med her. Sådan der. Yes. Så kan vi fjerne den her. Og der var også noget bagpå. Det havde vi også puttet på. Og den putter vi op her. Put. Merry Christmas. Vi går videre til den næste side. Det er en, der tager lang tid. Det gør den næste også. Lad os lige se her. Der har vi lavet en, der smager godt. Okay. Er jeg kommet ind i midten nu? Nej, midten var der. Ja. Vi har jo lavet den der før jo. Men den her, der ligner det bare som om, at der var syet på. Kan I se det her? Der er en lomme her, der er en lomme her, der er en lomme her, og der er en lomme herop. Og når man har den her for eksempel, så kunne man også godt have en lomme her. Eller hvis man har den herude, så kan man have den her. Det bestemmer man helt selv. Skal vi se, om I lige hurtigt kan nå at lave en. Jeg tager lige vores bog her. Vi tager bagfra her. Der er jo ikke nogen af de der huller der. Klipper lige noget af det her af her. Det er som sagt en god idé at gøre. En gang imellem. Hvis man bruger de her bøger her. Nå, vi limer lige på her, så vi skal lige bruge en limstift. Jeg ved ikke, om jeg er hurtig nok til at lime og putte på her. Lige min bogfolder her. Og vi skal lige bruge den igen. Sådan der. Det er kapitel 35. Det er kapitel 1. Så vil det komme lidt ind i bogen her, må man sige. Okay, nu starter jeg også bagfra. Så skal mine børn også have mad. Sådan der, så vipper vi lige den der op. Sådan der. Så løber vi også de af.
Den nederste her, den skal vi have delt i tre. Så det vil sige, at vi gør sådan her. Og sådan der. Så vi bukker den her ned her. Prøv lige min bogenbolter her. Sådan der, den blev lidt skæv. Men det gør ikke noget. Jeg vil gerne have den der helt op til. Kan jeg ikke godt det, please? Eller skal jeg bytte om på dem? Så de sidder sådan her. Ej, så kommer de til at vende på hovedet. Så burde vi kunne lukke den og ikke helt. Vi tvinger den til dig. Giv et pyt med det. Vi klipper bare lige noget af bunden af her. Bare lige sådan en lille millimeter. Sådan der. Og så skal vi have bukket den her ind her. Men sørg for, at der stadig er den der millimeter imellem her. Sådan der. I kan vælge at lime den fast, eller I kan vælge at klippe den af. Jeg limer den fast med min bogbinder i. Og så inden jeg limer noget som helst fast på, så skal jeg lige se, om den her den er... Åh, den er okay. Måske skulle vi klippe siderne af her. Det gør ikke noget, den er lidt stor, den her. Godt, vi skal have den sådan der. Og så skal vi have klippet et hul her. Og der har jeg min lille. Og der tager jeg også bare cirka i midten. Sådan der. Vi skubber lidt ramme den her. Jeg vil næppe ramme ham igen. Det vil være sådan. Sådan der. Godt. Hov, vi skal lige have den også op på oven her. Hvordan det var her. Den har vi der. Jeg tror, jeg klipper den ned hertil, så det ikke fylder hele bogen her. Vi gider ikke have det der kapitel 35 med. Det var meget skævt. Sådan der, vi prøver der. Det ser lidt bedre. Så skal vi så have limet to sider mere sammen. Sådan der. Her. Den skal vi jo have bagpå. Og der skal vi jo helst gerne have det helt lige. Og helt ens her. Så jeg gør det, at jeg tager den her. De her klipper der, og så klipper jeg her. Klipper jeg i bunden af teksten her. Sådan der. Og det samme gør jeg så på den her. Sådan der. Så skulle de meget gerne matche hinanden. Ah, næsten. Men det gør ikke noget. Den forreste her laver vi så også et hul, men der tager vi lige den store af dem. Sådan der. Og den store af dem hedder 1,5 tommer, og den lille hedder 1 tommer. Sådan der. Så har vi den der. Så lægger vi lige det her herover. Sådan der. Den her limer vi så ikke sammen nu. Vi skal lige have fundet noget P
pyntekarton til det. Og her ved siden af mig, der tror jeg, der er noget her, vi kan bruge. Lad mig lige se. Ja, der har jeg. Jeg har sådan noget her. Det kan vi sagtens bruge i vores bog. Det er også noget lidt rødt, rustikt-agtigt. Så kunne det godt være, at vi slet ikke skulle bruge nogle af dem her. Lad os lige prøve det her. Jeg tror lige, at vi prøver at tegne dem op her. Den er det front halvøjen. Og det bag halvøjen. Ja, og så har vi den her. Der behøver kun at gå ned til her. Lad os lige prøve en gang at tegne op. Vi har her, der og der. Den her går her til. Der. Og der. Så vil sige, at vi skal have den lidt længere nedad. Så vi går herned til cirka. Jeg ved ikke, om det er lige det, jeg gør. Det finder vi ud af. Når man kan, så kan der i hvert fald... Så kan jeg bare tage den anden og klippe efter, hvis det er det. Lad os lige se, om det var godt nok her. Var det sommer? Super! Det var, vi klister det bare på her. Det skulle det nemmeste. Og jeg kan se, at tiden er ved at udløbe allerede, så det jeg gør, det er, at jeg klipper lige det her papir ud. Og så gør vi den færdigt næste gang. Jeg nåede desværre ikke så meget den her gang. Og så gør jeg sådan en her klar, så vi kan lave begge dele her helt færdigt. Så. Vi kan måske godt lige nå det. Hvor er den, der skulle være der? Lad os lige prøve hurtigt. Så skal vi have en, der er her. Hen her. Og prøv lige at klippe den op her. Her. Og der skal vi så have klippet ind her. Så vi har den der til overs der. Og så skal vi have klippet det til overs, kan vi så putte ind her. Super. Super duper. Den tager vi ind her. Lad os lige hurtigt klippe det ud. Jeg tror det så godt lige, vi kan nå det. Kan jeg klippe efter her egentlig? Sådan der. Så den her skal være her. Yes, yes. Okay, det er lidt for højt, kan jeg se. Så kan man jo bare lige klippe lidt af bagefter. Og den her, den skal så være herinde. Perfekt. Så skal vi så lige have lavet hullet her. Der.
Så skal vi så også lige have klippet lidt af, kan jeg se. Men det gør vi bagefter. Her. Og så er lige den lille her. Sådan der. Der, der. Og den store her. Skal vi have her. Der. Der kan vi bare tage nogle på her. Jeg gider ikke at skal sidde og tegne udenpå. Det passer meget godt der. Sådan der. Og så har vi alle tingene her. Så skynder vi os lige hurtigere at lime sammen her. Det er lige den der væk. Og så kan vi bare putte nogle ting i, når jeg også laver den der. Så der kan vi bare lave tags og sådan noget. Sådan der. Så er det den her. Jeg prøver lige at bruge den der lim der. Vi ser om det ikke godt kan holde. Og ellers så må jeg jo bare lave det om en eller anden dag jo. Hvis det ikke holder. Sådan der. Det var ikke helt lige. Kunne jeg godt lige se. Og så må vi bare klippe det til bagefter så. Vi klipper det bare til. Ingen problemer der. Desuden kan man heller ikke se det, når vi gør sådan her. Jo, lige her. Jamen, så gør vi bare sådan her. Jeg skal lige op og stå lidt her, kan jeg mærke. Og så har vi den her, der skal sidde her udenpå. Der. Den her og vender den om. Vi skal også lige svært den her. Vi skal nå det inden en time. Der er kun lige et par minutter tilbage her. Hvis vi nu så lige lukker den en gang, så kan det måske være, at den er lidt nemmere at have mere at gøre her. Jeg bliver nødt til at have den helt herned til. Sådan der. Der. Og der. Sådan der. Og så kan vi tage Louises motiver på og sådan noget. Det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Bare vent og se. Her. Sådan der. Og så skulle vi have den her også ind i. Så nåede vi lige at lave den i dag. Men så pynter vi den og sådan i morgen. Eller en anden dag hedder det jo bare. Sådan der. Bare lige lidt lim der, der er ikke noget hernede. Super. Og den sætter vi helt ned til kanten her. Sådan der. Så. Lad os se. Så fik vi den samme lavet. Alligevel. Ej, var det godt. Sådan. Så skal vi bare have lige med det samme og lige klippet ordentligt til. Men det gør jeg lige. Bum. Der behøver I jo ikke at kigge på. Og så skal jeg også bare have klistret den her på bagpå her. Og så har lavet et eller andet smart der. Der kan jeg måske tage den, som jeg har klippet fra her og putte på. Så yes, det var det for i dag. Så nåede vi ikke mere.
I må have en rigtig dejlig dag. Og husk, pas på dig selv, for der er ingen andre, der gør det. Og pas på hinanden. Vi ses. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej hej.